Hej og velkommen til Operation 51. Plus one. Me and my family moved away from Area 51. It was very scary. Many scary things happen out there. I kender alle sammen Area 51. Vi kender det alle sammen fra UFO'er, aliens og andre mærkværdige ting. Vi har også hørt, der er mega mange etager under jorden. Derfor vil vi nu tage ud og interviewe en tidligere nabo til Area 51. Vi er nu lige uden for byen Rachel. Så er vi her. Det er godt nok spændende. Det må man sige. Hej så. Hej. Hvordan var det at bo lige ved siden af Area 51? It was scary. Kan du uddybe det lidt mere? Me and my family moved away from Area 51. It was very scary. Many scary things happen out there. Hvad observerer I derude? Lots of horses, weird strange lights at night. Sometimes I think I saw alien spacecrafts. Thanks for this interview. No problem. Thank you so much. Vi er nu taget ud til Area 51. Hvor vi vil tage på uventet besøg. Vi holder nu uden for Area 51. Vi vil nu gå ind og undersøge det. Vi er nu inde på det forbudte område i Area 51. 51 ligger lige heroppe. Jeg tror, det er et hestelort. Ja, jeg tror ham naboen, han var brændt op i den. Hey, get out of this property. Vi er opdaget! Lad os gemme os. Hør der. Hør der. Det er nøgler. Hvad må vi kan bruge dem til? Lad os finde ud af det. Lad os finde ud af det. Vi er nu vej ned i kælderen. Til Area 51. Lad os se, om vi kan finde nogle spor her. Hvad er det? Vi skal have noget med tilbage. Og jeg kan få flere handsker. Har du noget? Det var noget mystisk noget. Det er måske et sygt. Ja. Vi tager den med. Vi tager det. Hey! Det kan godt være, at folk siger, at der er aliens derude. Men det er en fejl. Det blå slim kommer i virkeligheden fra hestene.
Vores teknikere har derfor lavet nogle undersøgelser ned i laboratoriet på forskellige dyr, blandt andet på heste, katte og mus. Det dog viser det, at heste kun bliver vandskabt, mens andre dyr dør af det, så derfor kan vi så konkludere, at ud fra vores teorier og hvad andre folk har fundet ud af og mener, så kan vi derfor konkludere, at på Area 51 laver de vandskabte heste. Følg med næste gang, hvor vi vil undersøge, om katte har 9 liv.